Hej, så velkommen til den stream. I dag sidder jeg og vil streame med Arma. Håber, du kommer til at se det. Han er SBM. Dang, hvor jeg lukker ned på Sky. Ses. Læg, der er lidt læg. Men nu skal vi finde jeg stille hånden for ham, hvis vi sidder ked af. Jeg skal vide, at jeg vil streame på Twitter. Det er meget nemmere, så der er ikke så meget læk. Og det er faktisk også godt nu at fortælle, at jeg opretter en... Nej, mig og mine venner, vi opretter en ny kanal, der hedder Dumt Dumme Dummest. Hvor vi laver vlogs, challenges og alt muligt. Kærestetag, hvis en af os får det. Så filmer vi også lige lidt. Og så ligger en af os på op, og den anden ligger ikke op. Og de andre ligger ikke op. Ja. Og vi er tre, og hvis I har set vores Chili Challenge video,